amigos, nu har vi været i Thailand i en uge. Og udover et badass rave party, så har vi også fået tiden til at gå nogenlunde sådan her. Hello. Can we have massage? Massage? Gay gay. Jeg har det intenst. Jeg er for sætten. Nice to meet you. Nice to Men det er egentlig ikke, hvad videoen skal handle om. Det videoen egentlig skal handle om, det er det her. Jeg vil bare gerne lige starte med at vise, hvor fucking frightening situation det her det er. Der er ikke så meget andet for, vel? Nu gør vi det bare. Okay. Walking with a game on. You are my kind, classic mind. And you look so fine. Loving the cold, smoking rose. See your fingers shake. And getting through your heartbreak. Some kind of free, same for me. Don't know. Gaspar og jeg, vi har drukket spand, og vi har drukket mange spand, så vi er stive, og det gør også, at det vi skal til nu, det bliver meget nemmere, du ved. Hvad siger du til mig, Kasper? Relaxation, you know? Kasper, han siger, lidt spand, det gør dig afslappet, og så er du meget bedre til at være kongen, du ved, herude i den her fucking crazy park, hvor det er der. Gefallen wurde, ja? Jamen, ganske forfærdeligt, så handler det om, at vi skal ramme en bold i kurven. Og hvilken kurve? Ja, du forstår lige om lidt. Am I ready to go? And go. Gonna follow right back. Oh, oh, oh.
forladt Koh Phangan, fordi at, det var slut med at være der. Nu er vi Surathani. Surathani. Men her skal vi heller ikke være for lang tid, fordi vi skal nemlig til... Bangkok. Sådan ser det ud, når Kasper han bliver flækket.